Hej alle sammen, velkommen her til min unboxing af min nye Nike Free sko. Ja, her i weekenden så var der tilbud på dem i Sportsmaster. Dem der var medlem af Sportsmaster kunne få 25% mellem 11 og 14 i lørdags. Så jeg tænkte, jeg har haft et andre Nike Free sko, og dem har jeg haft et år nu, og de er ved at være lidt slidt. Så jeg tænkte, det var nok være på tide at købe nogle nye, da jeg ikke har brugt lidt. Jeg har ikke brugt nogle penge sådan i 2 måneder tid. Så jeg synes, jeg lige har fået set at købe nogle nye sko. Jeg kan se, så er det Nike, orange kasse. Det er deres koncept. Og jeg købte så det her Nike Free 0,5,0. Og de er så gule og lidt grå-blå-agtigt. Det er meget behageligere på. Sålen er så kun af pap, men det går nok. Jeg fik der anbefalet nogle såler, hvor der var lidt støddæmning i, med at tænke, det gør jeg ikke bruge 100 kroner ekstra på. Men jeg gav 675 kroner for dem, så jeg er rigtig tilfreds med køb. Så de skal da helt klart bruges, når det er til Frankrig i sommerferien i 2 uger. Men ellers så vil jeg smutte igen. I må have en god dag. Hej.